Det kan sgu da ikke være så fucking svært. Alle omkring mig føler, at jeg har været meget seriøs i forhold længe, og det er jeg overhovedet ikke selv. Bare gå ud og møde en sød pige. Tag nogle fucking chancer. Altså, hvad er det, jeg ikke kan vende ud af? Please ikke sige, at jeg er den eneste, der synes, det er pisse fucking svært. Alt det her med piger. Jeg hedder Dimitrios, men bliver mest kaldt for Dimi. Jeg er 21 år. Jeg føler mig kluntet og akavet. Jeg føler, jeg har det gule bælte i dating, mens alle andre har det sorte. Hvordan er det egentlig, din datinghistorik, den er? Kort. Tør som en pakke havrekiks fra Føtex. Jeg havde forelsket en gang. Der havde jeg jo en idé om, at vi havde noget, men jeg brændte nætterne. Så har jeg ikke turet noget siden. Hvad så? Du er frisk i dag? Helt veludvilet? Ja. Sovet godt i nat? Og... Nej, jeg sov dårligt. Hvorfor det? Der var så mange ting, der kunne gå galt. Ej, vi har gjort os umage. Ja, ja. Og vi har fundet en pige. Ej, hvor bliver det her bare nøjere. Så nu står jeg her og skal ud på en blind date, som DR har fundet til mig. Det er rimelig kikset og akavet. Altså folk må tro, at jeg er så whack og så desperat. Nå, på grund af Rona, så er det nødt til at lade den her. Hey. Hej, hey, Dimitrios. Vil du have noget kaffe? Ja, helt sikkert, lad os gøre. Fedt, man. Fuck, hvor er jeg nervøs. Det gør det seriøst ikke bedre, at det er højlysdag. Jeg er mega ædru, som i totalt ædru. Og så skal jeg spille petang. Hvem fanden kan petang? Fyr den af. Jeg ved det ikke, jeg kaster den bare. Altså, for hver gang du kaster, så må du stille et spørgsmål. Hvad fik du til morgenmad? Jeg har ikke spist. Jeg har fået 2 kopper instant coffee. Hvad skal jeg bruge det til? Okay. Din tør, din tør. Fanden har jeg været at spørge om? Ja, det er sådan lidt off guard, jeg bliver fanget nu. Ja. Hvad fanden? Jeg ved ikke, hvad der mangler, hvad jeg taler om. Det her synes er et klassisk eksempel på, at jeg overtænker alting. Og så går klappen ned, og jeg lukker af. Nogle af drengene holder en fest, og de siger, at der kommer nogle piger. Uff. Så nu skal jeg vise Wingman Morten, hvordan man scorer på din måde. Så privat. Privatforsøgeren skulle ankomme. Har du nogensinde klippet nogen før? Hvad? Har du nogensinde klippet nogen før? Ja, jeg har klippet masser. Det alle muligt. Det går galt. Altså, har du så set tutorials på det her, eller prøver du bare lidt? Hvad? Okay, jeg har måske ikke set nogen tutorials. Men jeg har en idé om... Er du seriøs? Jeg har en idé om, hvad man gør. Du skal gøre det med hårene, jo. Jeg forstår ikke, hvorfor du kører så højt, men fuck, hvor er det kort. Hvis man tager lidt af her... Som du nok kan se, så betyder mit hår selvfølgelig en del for mig. Det, du skal forstå, er, at jeg er ikke nogen hakket marker med kæmpe guns som så mange andre. Og derfor er mit hår ligesom det, jeg har at arbejde med, når jeg skal ud og svinge trappen. Altså, jeg forstår heller ikke helt, hvorfor du får så meget nøje på. Er det over at vise det til drengene, eller er det fordi, der kommer piger, eller hvad? Jeg skal bare lige forstå, at det skete, og så er det der. Nej, jeg kan ikke. Altså, 100%. Hvis der ikke var kommet piger, så havde jeg spurgt drengene, om de ville filme Cars. Eller gjort det til noget meget mere selvironisk, end jeg gjorde. Nej, jeg kan det. Jeg kan det. Men derfor. Her er det her. Er det mig selv, der gør, jeg har det svært? Jeg har for meget her, der kører rundt. Jeg kan ikke slippe det, jeg kan ikke være i nuet. Jeg har en indre dialog hele tiden. Det er ikke rart, nu kommer de andre, lad os bare lukke den. Nu skal det fandme være slut med at lade mit udseende spænde ben for mig. Hej, Magnus. Okay, min idé er, den måde, hvorpå jeg kan rykke for mig selv, det er nok vel ikke noget, hvor jeg kommer ud af min egen comfort zone. Det kunne eksempel være, at jeg stod i bare overkrop. Mm. Vi laver noget med fysikken. Okay, det er meget konfirmant bryst, du skal lige. Men det er måske lidt op det, der skal. Jeg vidste, du ville gøre det der. Jeg vidste. Du er så dum. Er det ikke bare det her, som det er? Jo, det synes jeg. Helt klart. Så med blokbogstaver og så i kolon, eller i citationstegn. Ej, har du set, hvad Dimi har postet? Fuck, hvor er jeg usikker. På dette post, på dette program og for alle de ting, jeg aldrig har tog tale om. Det her, det er mig. Uredigeret, bolognese overarm og et scruffy sailor-skæg. Jamen, jeg er så selvbevidst nu! Du sidder og tjekker dig selv ud, så grineren. Det er jo lige præcis det her, du skal gøre op med. 3, 2, 1 derude. 100 likes på 10 minutter. Folk er søde. Jeg vil gerne høre noget musik, fordi I feel like dancing. Nu er det på tide for alvor at komme videre. Og egentlig tror jeg også bare, at jeg har brug for at sætte hele det her kærlighedsspil en lille smule på pause. I stedet for at fokusere på alt det, jeg ikke har, så vil jeg langt hellere fokusere på det, jeg rent faktisk har. Og det er heldigvis mine rigtig gode venner. Hey, man. Tror du, du har lært noget? Jeg tror også bare, jeg har indset nu, at jeg skal også kunne lære at stå ved de her usikkerheder, for ellers lærer jeg ikke en skid, og så ændrer jeg mig ikke.